Hør her, knægt. Så skal der noget på hjemmesiden. Vi skal have live-video, vi skal have forskellige backstage-video på hjemmesiden. Der skal lægges musikklip, vi skal have de nyeste demoer, vi skal have udtalelser fra folk i publikum, og du ved. Så skal der være noget guf i den der hjemmeside, så vi kan godt snakke om det. Hvad synes du? Det kunne det. Og så hvis man lige gik rundt med den der i pausen eller bagefter, og så folk lige sådan kunne sige, det var fedt, det synes vi. Det er så fedt. Det synes vi kunne være godt. Ja. Kunne du gøre det, Riv? Jamen det vil jeg tage med videre. Ja. Altså til dig. Med videre til, når jeg holder møde med mig selv. Næste generalforsamling. Næste generalforsamling, jeg holder. For medievirksomhed. Han er formand, suppleant, kasserer og referent. I've been working on this since I was born. One for the fans. It's good, huh? It's good.